Jeg hedder Mille, jeg er 23 år gammel, og jeg er stifter af tøjbrandet Sukhi. Min morfar og min bedstefar har altid været selvstændige, og det er noget, jeg har set rigtig meget op til. Det her med at ture og starte noget selv og springe ud i det og håbe på, at det får en god respons. Det synes jeg er mega sejt. Derfor har det været en drøm for mig, det her med at skulle starte mit eget, men jeg ville ikke bare sådan starte et hvilket som helst tøjbrand. Det skulle virkelig have nogle gode værdier, og dem synes jeg virkelig, jeg har fundet. Vores slogan er nemlig Your Confidence, og det er egentlig ment som, at du kan bruge vores tøj som et værktøj til at enten booste din selvtillid eller genfinde den. Vores første kollektion er noget, som jeg selv vil mene skiller sig ud, og det er netop for, at du kan udstråle din selvtillid, og du kan udstråle, hvem du er, og føle dig selvsikker. Husk på, at din selvtillid har altid været der. Vi hjælper dig bare med at finde den og føle den. Lov mig, at du aldrig nogensinde lader nogen tage din selvtillid fra dig. Få det liv, du fortjener, iført Sukhi.